I den pose, der er blevet udleveret, er der 5 store dele. Der vil være en printer, en mobile paybrick, en dankortterminal, en cashcard terminal, et kasseapparat og en række ledninger. Hvis vi starter med printeren, så er der på bagsiden 2 huller, der skal bruges. Der vil være et strømstik og et USB-kabel. Hvis vi tager strømstikket først, så er det en stor boks ligesom som denne her. Og det er værd at notere, hvis man kigger i enden her, skal der være 3 pinde, ligesom som der er 3 huller der. Selve kablet smider man i der, og så er der egentlig strøm på. Det vi anbefaler er, at man på sit bord har lavet sætter huller først, for at gøre lidt kål på alle de her kabler her. Så man tager sin strømdåse, lægger ned under og smider sit kabel op igennem. På den måde kan man slippe lidt af med kablerne, og det gør det lidt nemmere. Strømstikket ryger i der med pilen nedad. Og det næste kabel, der skal til, er et USB AB kabel, som har sådan en sjov firkant inde i den ene ende, og en USB i den anden ende. AB kablet ryger i der, hvor der står USB. Og igen, for god ordens skyld, smider kablet ned under hullet her. Ups. Det kan vi så føre op gennem her. Her kommer vi til at have selve kasseapparatet. Hvis vi tager kasseapparatet ned, så vil vi starte med lige at vende om. På bagsiden, hvis man lige tager med 2 hænder og trækker op, kan man åbne bagcoveret. Og hvis man kan se det her, så er der en række huller, som vi skal have fyldt ud. Den måde, som vi får kablerne derop til, det foregår ved at vi vender den rundt. Her på indersiden vil der være en lille holder, man kan klikke ud. Og så kan vi få kablen den vej ind igennem. Kører kablet igennem holderen derinde og ud her på den anden side. Når vi har kablet ude her, så står der USB her, og der sætter vi kablet i. Sådan der. Og når vi så har sat strøm til printeren, så er printeren faktisk klar. Når jeg først åbner den op, vil der højst sandsynligvis stå error, og den vil begynde at bippe. Det beskyldes alt sammen, at der ikke er noget papir. Hvis man vil skifte papiret i det, eller sætte en ny rulle i, så trykker man på den store knap herude i siden, så åbner den op. Så tager man sin bongrulle, og det er vigtigt, at man ikke vender papiret op i sådan her, men man får det vendt sådan her. Og så lægger man den ellers bare i der. Når man klapper sammen, skulle den gerne stoppe. Og for at se, om det virker, kan man altid trykke på feed, så printer den en lille smule papir ud. Hvis den printer papir ud, så virker det. Hvis vi fortsætter med dankortterminalen, så er det den her. Det vi foreslår, man gør med det, er, at man tager holderen, som vi har sat fast her på et bord med skruer, og fastgør den til. Så er der ikke så mange, der render væk med den. For at sætte den på, lægger man den ovenpå her, så får den en lille klik, og så sidder den egentlig fast. Skal man have den af igen, er der 2 knapper her i hver side, man lige kan trykke ned på, og så kan man tage den af. Selve dankortterminalen skal kobles til med et lidt sjovt seende kabel, som ser sådan her ud i den ene ende. Det kabel sætter man op her, så det kommer ned i der. Og så foreslår vi klar, at man sætter et par skruer i her. På den måde er der ikke nogen, der trækker i kablet og ødelægger stikket. Når man har sat kablet i, kan man sætte den fast her igen, og så sidder den egentlig fast. Kablet her fører vi så ned igennem et hul igen, for at fjerne lidt på kablerne, og få det ned her igen på den anden side. Og igen kører vi kablet ned under bordet, og fører det op her. Og ligeledes med som et andet kabel, kører vi det op igennem holderen på indersiden, og ud her på forsiden. Når vi er nået hertil, så sætter vi kablet i USB helt ud til venstre side.
Og så er vi nået så langt. Til det næste er vores cashcard-terminal, som ser sådan her ud. Der foreslår vi igen, at man lige laver et par huller i bordet. Sætter den ind imellem her, så den peger ud mod kunden. Og så lige sætter strips i begge sider, men det tager vi lige lidt senere. Selve kablet fører vi ned igennem, lige sådan som vi gjorde med det andet kabel. Får det ud her på den anden side. Vi gør det lidt længere her. Når vi har det ude her, kører vi ned under bordet og op igen. Det kabel kommer ligeledes ind igennem holderen og ud på den anden side. Til cashcarden er der et USB-stik på højre side, og der sætter vi den i. Sådan der. Ja, og hvad har vi så? Så skal vi have netkablet sat til. Der følger et lille blåt kabel med her, som har netindgang på den ene side og en modtager på den anden side. Selve LAN-kablet kommer i her, hvor der står LAN. Indføres her. Og så trækker vi den op igen, typisk. Skal jeg have den anden vej. Vi tager den anden vej og kører den ind i den holderen i stedet for. Og ud der. Og den smider vi så i LAN. Sådan. Når der kommer et klik, så er den fast. Så. I den anden ende skal vi have fastgjort jeres internetkabel. Internetkabler fører vi op igennem her. Og smider i der. Så er det sidste, der mangler, det er at sætte strøm til den. Og strømkablet ligner rigtig meget det kabel, der er følt med til printeren. Lidt en anden boks, og inden er ser lidt anderledes ud. Det er vigtigt, at der er 4 pinde på strømkablet, hvorimod at på printeren var der 3. Vi fører kablet op igennem bunden her, og kører det ind gennem holderen. Ud på den anden side. Helt over i højre side har vi en DC-indgang. Der tager vi pilen og kører ind mod selve skærmen og sætter i. Den modsatte ende sætter vi i strøm. Og så kan vi høre det hele gå i gang. Når vi har sat alle kablerne i, kan I se her på undersiden, at vi kan sætte vores lås her. Sørg for, at alle kablerne er på indersiden af låsen. Sådan der. Og så klikker vi den fast. På den måde kan kablerne ikke gå så nemt i stykker. Når vi er her, kan vi trække alle kablerne ned under bordet. Og vende den op. Og så har vi skærmen. På fagsiden sætter vi igen vores bagskærm på. Sådan her. Og så er vi faktisk klar. Så er der vores Mobile Pay-brik tilbage. Den skal ikke kables. Så den foreslår vi, at man fastgør ind med strips eller med noget andet. Og sætter fast et sted på bordet, så den kan benyttes. Så tilbage til vores strips. Selve vores terminal her foreslår vi, at man sætter fast med 2 strips op igennem de huller. Sådan der, op igennem det ene og ned igennem det andet på den ene side. Og spænder fast for neden. Samme måde tager vi et til. Kører op igennem det andet hul. Udenom kablerne. Og ned igennem der. Sådan der. Og spænder fast. På den måde er der ikke så mange, der kan rende med den. Ja, selve vores computer har vi igen lavet 2 huller til, og princippet er egentlig det samme.
Vi tager nogle strips op igennem hullet på bagsiden, hvis jeg kan finde det. Det kan jeg ikke, det var det. Rundt om og ned igennem hullet på forsiden. Sådan der. Og så spænder vi fast. En til strips. Op igennem. Rundt om på den anden side. Og ned igennem et hul på bagsiden. Og spænder fast. På den måde, når vi lige har strammet det hele til, er det hele sikret og står fast. Og så er man egentlig klar. På undersiden her, hvis ikke maskinen starter selv, vil der være en knap nede i højre hjørne, hvor man kan tænde og slukke selve dankortterminalerne. Og ellers er der egentlig ikke så meget tilbage, end at indtaste sit servicenummer, når den er færdig med at tænke, og så er man klar.